this. Proteinsyntesen er dannelsen af proteiner. Som vi ved, er proteiner opbygget af lange aminosyrekæder forbundet med peptidbindinger. Der skal 3 baser til for at kode for en aminosyre, og det er det, vi kan se med dem her. Proteiner bruges til opbygning af f.eks. muskler, hud, hår og negle, og hemoglobin, som vi kender, som transporterer ilt rundt i kroppen, og enzymer er også protein. Og kort fortalt så handler proteinsyntesen om at få lavet en kopi af DNA-strengen her, som sages ud i cytoplasmaet, hvor så den oversættes her. Så vi har cellekernen, der er det her, så der er porer i, så man kan komme ud. Kromosomerne ligger herinde, og de opbygger DNA, som I kan se her. Så bliver DNA viklet fra hinanden af et enzym, og hvis man ligesom kan se, at den bliver så holdt fra hinanden, så kommer enzym ind og læser, hvad der er brug for. Og så, hvis der så for eksempel er, hvis der så for eksempel står et A, så skal der sættes U på. Og så hvis der C, så skal der stå komme G på. Så enzymen det åbner både DNA'et og sætter det sammen. Det er også det, vi kan se hernede i selve transkriptionen, som betyder afskrivning. Så har vi et T, og så har vi et A, og så har vi et A, og så kan man tro, at der skulle stå et T, men fordi der er en RNA, så er så er basen T udskiftet med U, som er uracil. Så det bliver T, A, U, C og G. Og disse er tripletter, og de er kodet 3 af 3 for en aminosyre. Og vi kan se for eksempel den her hernede, den er TAC. Så kan man gå hen på det DNA og RNA kode oversætterhjul, og så kan man se T, og så kan man hen til A og C, og så kan man se den startkode. Sammen kan man gøre med AUG. Hvis man er heldig, så kunne det også betyde en startkode. Så går man hen i RNA, AUG, og det er også en startkode, så det passer sammen. TAC, det kan også være en kode for MET, som står for metionin. Og så der det fortsætter hele vejen ned, som alle koder for aminosyre. Og så til sidst, så er der så en stopkode. Og så bliver den så ikke længere. Nu har jeg så fået opbygget vores RNA, som er det her af. Den her. Og det hedder et budbringer-RNA, som er forkortet mRNA, som man kan se her. Og mRNA'et, det har aflæst koderne og skrevet dem af, altså afskrevet dem, og så transporterer mRNA koderne ud gennem cellekernens porer, og så ud i cytoplasmaet, og så sætter det sig fast i ribosomet. Godt. Ude i cytoplasmaen sker der det, at transport-RNA'en trækker aminosyren ned i ribosomet, og ribosomet koder så, som vi kan se her, sammen af tripletterne sammen her. Og som Jens sagde før, så er der startkoden her, så den fortsætter at køre den her vej. Og heroppe ser vi jo de aminosyren, der bliver sat sammen af peptidbindingerne, og det er så et meget lille protein, der er et polypeptid. Det der sker er, at aminosyren bliver trukket med RNA'erne, som er de her grønne fætre, hvor for enderne sidder der tripletter, som vi så herover før, at de koder sammen i AUG, sammen med TAC og der. Som sagt, så kommer det ud i cytoplasmaen, og det kodes altså så. Og på et tidspunkt kommer der en stopkode. Og på et tidspunkt, som sagt, kommer der en stopkode, som for eksempel kan være UGA, som vi har ikke, så vi ikke har et sted her, men der kommer en stopkode på et tidspunkt, hvor ribosomet så har afkodet hele DNA-streng, eller messenger-RNA'et, og derved har vi proteinsyntese.